Udover at byggeudstillingen har åbent både lørdag og søndag, jamen alle ugens dage, så holder vi 2 gange om året en stor byggeboligmesse. Du skubber den bare op, og så finder man spærret og skruer den ned i. Flere tusind mennesker samlet, hvor der er noget til børnene, noget til de voksne, hvor man virkelig får inspirering omkring, hvordan man skal sætte sit nye hus. Vi kommer hen og spørger om priserne og hvor meget de her solpaneler de yder. Vi skal bare lige have styr på al lyden og få det hele op at stå. Nå, vi skal lige have ledningen her bagved. Jamen lige nu, der kommer en af verdens bedste byggeteknikere på scenen, Byggemann Bob. Og det er jo klart, det hænger sammen med Trælassens byggeudstilling. Er vi ved at være der? Nu er han jo så overvejende til ungerne, men ungerne de tager jo deres forældre i hånden. Og det gør jo, at vi kan fylde sådan en messe herop med glade mennesker. Hvor er det bare dejligt at se jer alle sammen. Der skal være liv her, og vores udstillere, altså vores leverandører, de skal føle, at der kommer nogle mennesker, når de bruger kræfter på at være her. Jeg synes, det er rigtig, rigtig godt. Man har det hele samlet, man får rådgivning, og bygge og renovere er et stort projekt, så det kræver rådgivning, og det er det her en rigtig god anledning til. Altså jeg synes, at få snakket med nogle af mine kunder, som kommer forbi, og lige får en snak om, hvordan det går, og nogle nye kunder kommer og spørger ind, og sådan noget, så det giver nogle kundebesøg. Det er jo rigtig skægt. Ja. Det er jo en anden måde at komme på arbejde på, så det synes jeg er rigtig fedt. Jeg synes, det er rigtig godt, at folk som private kan komme ned og se, hvad der er af muligheder byggemæssigt og indretningsmæssigt osv. I går der var, jeg tror der var lidt over 1000 mennesker herinde, og det var meget konkrete emner. Så det har fungeret rigtig godt. Det er godt, man får lov til at præsentere sine produkter. Altså selvom det ikke er nogen, der skal have noget lige her nu, jamen så har de set, det findes, og det synes jeg, det er rigtig godt. Hvor var I gode? Når man holder sådan et arrangement her, vi er en lille smule gavmilde, så er folk i et helt andet humør. Det gør man sådan arrangement. Vi er ude og kigge på lidt forskelligt. Vi er ved at lave terrasse og lave badeværelser, så der er jo masser af mulighed for at kigge på nogle ting og forhåbentlig få nogle gode priser. Så 2 for 1.500. Men det er jo hyggeligt for alle parter at komme her, så man kan se, hvad det er. Ja, man kan få børnene med, så har man mulighed for at komme over til, hvor alle der er værktøjer, hvad der er byggemuligheder. Jamen jeg synes, det er rigtig godt for børn. Og så at det er jo super lækre lokaler, de har fået sig her, hvor man kan gå i tørvejr. Det er jo rigtig dejligt. Det skal være sådan, at der skal være flere ting. Så det er rigtig smart, at de gør det her. Det gør der i hvert fald noget, at man kommer. Så det er, at man kan slå 2 fluer med et smæk. Jamen, jeg synes, det er godt, at det er en blanding af, at det er både noget for børn og noget for de voksne. Og faren han er jo i fuld gang med rundt og kigge i stedet for andre steder.